Hvad så sammen, og velkommen til den her video. Inden video lige starter, så skal jeg huske at sige, at i dag kl. 15.00, så er det, at Antisem Duffelbaggen her, den dropper. I går, der lancerede vi det her Antisem Singletøjet, men i dag der kommer den her. Det er en duffelbag, der kan indeholde næsten 70 liter, hvilket vil sige, der er rigeligt med plads. Og herinde, hvis der man ser i rummene herinde, så er der plads til hvad hedder det, både en mus og et full-size keyboard. Så hvis man ligesom skal bruge en ny LAN-task, så er det altså den her, og så på fronten her. En lille logo, hvor der også er lomme bag med velcro, og så er der også ligesom lommer herude i siderne her, hvor man også kan have ting i. Så virkelig en genial duffelbag. Den koster kun 4,99, så det er fucking god pris for en duffelbag. Så hop ned i beskrivelsen, og så tjek den ud, og så håber jeg bare, at I ønsker en til jul, eller fødselsdag, eller whatever. I hvert fald, den kan fås lige nu inde på antisem.dk. Ses. Skal du bare ramme de der 200.000 følgere, mand? Altså chat, jeg har et mål om, eller hvad kan jeg lige, jeg skal faktisk ændre commanden, den der 200.000 command der. Jeg har et mål om, at inden 2022, der rammer vi 200.000 følgere. Det kunne være fucking lækkert. Vi har kun lige under en måned, lige over en måned til det. Men jeg må ikke, om det er muligt. And the winner is... Så sætter videoen, du har forladet. Tak for det, mand. Der står turk på den der. Der er shortage med alting, chat. Så det er også derfor Black Friday. Det bliver måske meget mærkeligt over, fordi i og med, at der er en global pandemi, der gør, at vi ikke kan få varer hjem og sådan noget der. Så tror jeg altså, at man skal sigte... At man ikke lige skal regne med så meget vilde tilbud og så videre. Jeg synes, det er sygt. Og plads har du på din PC. Jeg har en 2 TB main disk, så har jeg en 4 TB til spil. Eller til lidt ekstra, så har jeg så en 2 TB NVMe også. Jeg har 8 TB i alt. Realistisk set er det nok kun 7 TB, fordi der går noget plads væk. Så har jeg så en ekstra 1 TB her. Altså den skærm, jeg har købt med IPS, det er en 360 Hz Asus skærm. Grunden til, at jeg købte den, det er fordi 1, den har høje hertz. Og så, den er blevet sat ned. 1, den har høje hertz. 2, den har IPS-panel. Og jeg er blevet træt af, jeg havde en Asus 240 Hz skærm før. Den her skærm her, det er det ringeste pis, jeg nogensinde har haft. Fuck, hvor er den skød. Hov, hvad sker der nu? Sådan der. Det er det ringeste pis, jeg nogensinde har haft. Det er den skærm, der sidder derovre, ikke også? Dens farver er ualmindeligt dårlige. Altså, det er sådan sort, det er gråt. Så det vil jeg ikke anbefale. Hvorimod, at deres 360Hz skærm meget bedre. Og det er fordi, at den her, det er et TN-panel. Hvorimod, det her, det er IPS. Det vil sige, farverne er langt mere accurate og så videre. TN trash, full trash. Så det I gør, chat, det er, I søger på, hvor mange hertz vi har. 144 er det fint. 240 er det, vi er oppe i nu. 240 IPS. Så finder man en skærm, der er IPS. Den her IPS, det er Lenovo. Den skulle gerne være fin. Gigabyte også. Dell. LG. LG skal også have rimelig god skærm, faktisk. Du kan få den med IPS-panel, faktisk. Men den koster bare lige 7.000. Ved ikke, jeg ikke lige helt forstår. VR-panel er også lidt spøjst. Men kun 144, ja, det er rigtigt nok. Men så søger man på 165 hertz. Så søger du bare på 1440, og så søger du på IPS. Der er en 144 Hz IPS 1440p skærm. Man skal bare sørge for at få det skide IPS. Hvis man selvfølgelig har råd til det. Det koster lidt ekstra, men det er bare så meget bedre. Chat, folk der sidder og snakker om responstid på skærmen. Hold op. Det giver ikke mening, det I sidder og siger. Hvis vi tager sådan en skærm her. Altså, nu kan jeg bare lige komme med et eksempel, ikke? Det her, det burde gerne være rimelig åbenlyst matematik for de fleste. Hvis vi tager en 165 Hz. Vi tager en 165 Hz skærm. Der er med 1440p. Der er en 1 millisekund skærm her. Og så har vi en... Er der ikke en, der har 4 millisekunder? Mange hertz er den. Den er også 165 hertz, godt. Vi har 2 skærme her. Der er en med 165 hertz. Og det er der også her. Den har 1 millisekunds delay. Den har 4 millisekunder. Okay. Wow, 1 millisekund. Det er en tusindel af et sekund. Det kan jeg slet ikke holde til at game med. Det er fandme meget. 4 millisekunder. Holy shit, dude. That's so much. Hvad gør man så? Godt. Det man gør, det er, at man lige tager en lommeregner frem. Fordi det her, det er meget simpel matematik. Uanset hvad I vælger. I kan selv lave regnestykker. Nu giver jeg lige en template til, hvordan man regner det ud. Mega smart der. Det er en fucking Huawei-skærm, det her. Nå, men så 165 hertz. Hvor mange millisekunder er der på et sekund? Any guessers in the chat? Any educated people? Der er 1000. Der er 1000 millisekunder på et sekund. Godt så. Hvad er det hertz? Hvad er det hertz, det står for? Opdateringer i sekundet. Er vi enige om det? Frekvenser. Det var, altså, så 165 hertz, det er 165 bølger. 165 opdateringer i sekundet. Er vi enige om det? Godt så. Så hvis vi tager antal millisekunder og dividerer med antal hertz, så skulle vi gerne have... Hvor mange hertz der er per millisekund. Så hvis vi tager 165 hertz, og det vil der med 1000 millisekunder. Det vil sige, at uanset hvad, så på en 165 hertz skærm, vil der være 6 millisekunder imellem hvert frame. Så når man har en skærm med 1 millisekund, og du har en skærm med 4 millisekunder, uanset hvad for en skærm du vælger, så vil der altid være 6 millisekunder imellem hvert frame. Og du kan selv, altså, når du har en 165 hertz skærm, du kan ikke slet ikke se frames, det er særligt 240 hertz. Det er helt vildt. Du kan også tage regnestykket med 240. Hvis du tager en 240 Hz skærm, så har du 4 millisekunders delay. Så uanset hvad du gør, så har du altid 4 millisekunders delay på en 240 Hz skærm. Så når der står 1 millisekunds delay her,
og 4 millisekunders delay her, det er så lige, det er så ligegyldigt. Det der er med det, det er, at det er en standard, sådan kan man sige, måleenhed, whatever, for hvor hurtigt, at en pixel skifter farve, tror jeg det er, fra sådan noget fra sort til, fra sort til grå, eller fra sort til hvid, eller sådan noget, et eller andet i den stil. Jeg har ikke lige helt styr på, hvad det betyder, men det er så ligegyldigt. Lad være med at kigge på den millisekunder. Kig på skærmpaneltype IPS, og kig på, hvor mange hertz der er. IPS, mega god kval. Høj hertz, mega god kval. Det er præcis, som det skal være. Når I giver 4-5.000 kroner for en skærm, så går I ikke galt i byen. Hvad gør IPS for skærm? IPS, det er en paneltype. Det betyder, at farverne er bedre. Det betyder, at du kan se, uanset hvilken vinkel du kigger fra, så vil den have det samme billede. Der er nogle skærme, hvor du kigger nedefra, så bliver skærmpanelet sort og sådan der. IPS har du lortekontrast. Nej, den har 1-1000, kan jeg sige her. Hvor en TN, den har meget værre, tror jeg. Der er en TN 240 Hz. Den har altså 1-1000 kontrast. Farven er ikke bedre på IPS. TN har meget bedre kontrast og meget bedre mørke farver. Det er fucking løgn. Mikkel, tak for det, dude. Jeg kan godt sige dig. Over på den skærm der, alle sort farver, de er fucking grå. Altså, du kan ikke sidde og sige, at den er god til farver, hvis alle sort farver, de er grå. Men der er ikke så meget lysstyrke. Ja, det er selvfølgelig noget andet. Du er bare farveblind, Jax. Mange musmåtter solgt indtil videre. Det har faktisk ikke oversigt over, men vi er i hvert fald op på 20-30 stykker. Det er noget med kontrasten, der gør ikke, hvilket panel det er. Så TN-panel er bare et billigere panel. Jeg vil sige, IPS, det er vejen frem. 2900 kroner for en... er det en 1440p, der går ud for? Jeg er fuld HD, IPS, 1 millisekund. Det her, det er en rigtig god skærm, og den er G-Sync også. Jeg vil så bare sige, at man skal ikke købe 27 tommer i 1080p. Det vil være dumt. Kører du 1440p, så 27 tommer. Det er perfekt. Kører du 1080p, max 25. Jamen, LG, jeg er sikker på, at LG de laver gode skærme. Der er de fleste skærme med super høje hertz, ikke de bedste paneler, og de ghoster lorne meget. Både rundt, når du har mange hertz, så flere hertz, så er ghosting jo mindre jo. Fordi der kommer flere opdateringer i sekundet med billedet. Nå, vi skal til at rulle chat. Vi mangler kun 6 subs mere, så giver vi en musemot ved at væk til subs. Morten! Jonas, 1440p, det kræver, at din computer kan trække så mange eller så højere resolutions. Så på alle pros, som klager over 360, hvor de siger, at det er helt blurry. Hvilke størrelser er der? Det er godt, du spørger. Hvor er det, man køber den hen, Morten? Spørger du måske? Jo, man gør det på andesim.dk. Bare lige tjek det banner her, chat. Fucking porno-banner. Andesim X SteelSeries. Kval. Men man får den her, men der er en musemod, der er QCK Large, og så er der QCK XXL. Sådan der. Nå, vi mangler 6 subs mere, så skal vi lave en giveaway mere. Keep up the good work. Tak for det, bro. Tak for det. Jeg håber, du er glad for musemodden. Altså, tæt, hvis I skal have nyt fjernsyn, og I skal spille PlayStation 5, det bedste fjernsyn, I basically kan købe lige PT, det er det her. Jeg kan da se, at Power har det til en sindssygt lav pris. Det her, det er nok det bedste TV, man kan få til en PlayStation 5.